filmverdenen var min mor meget optaget af, fordi hendes far havde været biografdirektør i en periode, men det er før min tid, hvor hun så fik fribilletter, så hun så altså alle nyere film i 30'erne. Hvad jeg aldrig kom til. Nu ser jeg dem nu som gammel mand til de film fra 30'erne, fordi der var jeg jo ikke født. Og da vi nåede frem til 40'erne, så havde vi dårlig råd til at gå i biografen. Min fascination af filmen var der allerede, men det kom via komikerne. Og det var sådan noget med, at man gik i biografen et par gange om året. Og det var så Chaplin, og det var Marx Brothers, og det var de der rigtig, rigtig sjove film. Det var min første tilgang til filmen. Og det elskede jeg, men uden at have nogen fantasi om, at jeg skulle komme til at beskæftige mig til at skrive om det, eller have drømme om at lave film selv. Det kom meget, meget senere. Det tror jeg kommer via min gymnasietid, hvor vi laver en komedie, eller vi laver en forestilling, en skoleteaterstykke, som er Spøgelsestoget, og at jeg på det tidspunkt egentlig ved, at jeg har et vis talent for at optræde og for at spille og fortælle folk historier og sådan noget. Og jeg optrådte i klassen, ikke? Det gjorde Ulf Pilgaard også. Vi optrådte lidt begge to sådan. Men det var der så mange andre, der gjorde. Det var ikke fordi, at man så gik rundt og tænkte på, bare jeg kunne komme i X-Factor eller sådan et eller andet. Det var slet ikke på den måde, vel? Men det kom bare helt naturligt, at man var sådan. Og da jeg så havde prøvet at spille skolekomedie og sådan noget, så tror jeg nok, at tanken strejfede mig om, at det kunne være, at man skulle blive skuespiller. Men jeg sagde, det ikke højt. Det gjorde man ikke i 1957-58. Der sagde man ikke sådan noget højt. Ja, fordi folk ville bare grine af det. Altså, så hold da op, altså skuespiller. Hvad skal du være skuespiller for? Det er useriøst, ikke? Det var ikke det der guddommelige præg over det, som der er i dag. At du skal kunne optræde og føre dig frem. Det var der ikke. Det lå ikke i den tid. Sideløbende med den her karriere har jeg ladet mig fortælle, at du forsøgte dig med salgskarrieren, og der var noget med nogle Ruskins slips. Ja. Fordi du må jo ikke glemme, at i den tid der var altså penge var jo noget meget, meget eksklusivt, noget som nogen havde, og det havde vi i hvert fald ikke. Så en af mine klassekammerater, han begyndte efter jeg kan ikke huske, om han også blev student, det tror jeg ikke, han blev. Han blev nok realist. Han begyndte at lave Ruskins slips, og det gjorde et stort indtryk på mig, fordi han indkaldte mig til et møde på en restaurant, der hed Giraffen, hvor der var musik i baggrunden. Og jeg kom også ind til min gamle klassekammerat, som jeg egentlig synes var en god ven, sådan noget, men jeg kunne ikke forestille mig noget specielt fint og fornemt ved ham. Han inviterede mig så til sådan en forretningsmøde på den her fine restaurant, hvor serveringen bestod, tror jeg nok, to kopper chokolade og et stykke wienerbrød. Og det sad han og spiste med kniv og gaffel. Han skar wienerbrød ud til fine små stykker. Og så fortalte han mig, at han havde opfundet et Ruskins slips, og det ville blive en fantastisk succes, og om jeg ville være repræsentant. Fordi jeg så godt og præsentabel ud, og var kendt for allerede min barndom, at når andre børn blev snavset, så var jeg fuldstændig ren. For eksempel, da jeg var ulveunge og spejder, kom de andre hjem møgbeskidte, og jeg stod sådan åbenbart i døråbningen. Det har jeg fået at vide, jeg ikke selv spekuleret over det. Men jeg så pæn og fin ud. Der var ikke nogen pletter eller rynker. Så jeg er nok lidt sirlig med sådan noget. Jeg vil gerne have, at man nysgrønne skjorter og den slags ting, ikke? Og det tænkte jeg, det var en rigtig god idé, så der forsøgte jeg mig som repræsentant og gik rundt til alle mulige forskellige herrekviperingsforretninger på Frederiksberg og Vesterbro og gik ind ad døren. Ding, ding, sagde det, når man gik ind i butikken, og så stillede jeg mig pænt bag de andre kunder. Det var sådan lidt maskernagtigt, ikke? Og så stod der den unge mand der med, jeg havde to eksemplarer med, og jeg fandt jo så senere ud af, at det var min vens mor, der sad og syede dem. Og det var sådan meget slanke slips, som godt kan være på mode i 2010. Ikke sådan brede, flotte slips, men nogle slanke, elegante slips med en lille knude foroven. Det var der ikke nogen, der ville købe. Men jeg tror, jeg solgte et eller to eksempler. Så blev der bestilt, så havde man så regnet med, at de ville sige, at vi vil gerne have 200 af de grønne og 400 af de røde slips. Men det gik ikke. Det var ikke nogen rigtig god kurs. Så der tænkte jeg med mig selv, at jeg skal ikke være repræsentant. Jeg prøvede også at sidde og arbejde i en bank, hvor jeg lukkede post. Jeg var postlukker, professionel postlukker. Der sad man sådan og puttede en check ind i et brev og en følgeskrivelse, og så gik der. Der sad vi en hel masse mennesker, som mødtes inde i Landmandsbanken, hed den det på det daværende tidspunkt. Og om eftermiddagen, efter skolegangens ophør, og der sad vi og lukkede kuverter. Det var sådan noget med, det var jo et job, man tog for at tjene lidt penge, ikke?
Men det meste af det var noget, hvor jeg sagde til mig selv, det skal jeg i hvert fald ikke være. Det der med skuespillerdrømmene, de blev sådan set afsluttet i studentertiden, da jeg gik på universitetet. Det gik jo hårdt ud over universitetsstudierne, at jeg var skuespiller, ikke? Men jeg tror nok, at da jeg prøvede det der med at stå på scenen, og nogle gange i ret lang tid, vi var faktisk lavede faktisk en professionel forestilling, og det var 2 måneder eller sådan noget, der tænker jeg mig selv, det her, det er nok ikke rigtig noget for mig. Og så havde jeg også mistillid til mig selv, fordi man blev ikke ligefrem indgydt med den store selvtillid i sin barndom. Jeg tænkte, jeg er ikke særlig høj, og man skal nok være højere for at blive en god skuespiller. Dengang havde jeg ikke gjort, havde jeg ikke været inde på International Movie Database og undersøge, hvor høje de store skuespillere egentlig er. Det er yderst interessant, når man selv er en lille mand, at finde ud af, Al Pacino for eksempel, han har min højde, ikke? Og der er en hel række af de gode, Chaplin var også en meget lille mand, der er en hel række af de gode skuespillere, som egentlig er bitte små sammenlignet med høje unge mennesker i dag. Men jeg mente ikke, at jeg rigtig egnede mig til det. Og så stå som den mindste på scenen, eller være lille i en film, det er jo egentlig ret ligegyldigt. Hans V. Petersen var heller ikke særlig stor. Der er mange skuespillere, der var små. Men der var noget, der det passede måske ikke rigtig dybt set. Jeg ville hellere have fat i den anden ende, være formidleren, være ham, der trak i trådene eller instruerede sig. Så det var nok den drøm, jeg havde på det tidspunkt der. Det var så at blive instruktør, og først og fremmest filminstruktør. Og første skridt på den rejse kommer så ved, at du beslutter dig for at gå ud af universitetet og rejse til Frankrig. Ja. Det gør jeg så, jeg beslutter mig sådan set ikke til at droppe universitetet helt, vel, men jeg forestiller mig, at det var en god idé, når jeg nu studerede fransk, at tage ned og lære noget dernede konkret. Ikke? Og så er der jo sådan en slags filmmagi i mit liv. Ja, der er en rød tråd, som hedder film hos mig. Startende med de sjove film i barndommen, senere hen den nye bølge, den franske bølge, og stor interesse, og jeg omgikkes folk, der var vilde med film. Og så kommer jeg til Frankrig og begynder på et meget, meget fint kursus på Sorbonne, der hedder Cours de la Civilisation Française. Altså kursus i den franske civilisations historie. Det var simpelthen det, jeg gik til. Det var lyrik og historie og politik, politisk historie og sådan noget. Og jeg sad og småkede mig lidt under de der lange forelæsninger. Til gengæld havde det vældig sjovt hos den familie, jeg var kommet ind og bo hos, lejet et værelse hos. Og så skal jeg lige sige, hvor fanden fik han pengene fra til det? Jamen, det fik jeg, fordi min bedstefar døde, og der arvede jeg lidt penge efter ham. Og dem brugte jeg så til at lære noget i Frankrig for. Og min husvært der, som hed Monsieur Meunier, det betyder herr Møller, han var professionel statist og levede af det og fik så indkaldt sig til forskellige ting. Så vi fik jo snakket meget film, fordi han var med i alle mulige film med sådan helt små bitte roller. Han var bare sådan en figurant, en skikkelse, man så i baggrunden. Jeg har senere set ham i en pornofilm. Det var ikke klar over, han også optrådte der. For det var sådan de store klassikere, han var med i. Men den der pornofilm, der optrådte han som sådan en ældre herre, der stod i baggrunden, mens der var nogle mennesker, der ivrigt elskede i forgrunden. Stod han sådan, han var en meget distingueret mand med sådan en høje næse. Han lignede en fransk professor i jura eller sådan noget. En meget skøn mand, som talte meget om erotik til mig, der overhovedet ikke havde forstand på det på det tidspunkt. Jeg var meget, meget uskyldig i en relativt sen alder. Men vi snakkede meget om film. Så bliver jeg forelsket i en fransk pige, som jeg møder i nærheden af det sted, hvor jeg boede, og bliver inviteret hjem til middag hos hende, og så viser det sig, at hendes mor arbejder for et fransk filmselskab. Og derfor kommer vi til at snakke film. Mit fransk bliver så langsomt noget bedre, og noget af det, hun siger til mig, det er, du bør træffe en grandfætter, jeg har, som hedder Jean-Pierre Melville. Ham bør du tage ud og besøge, hvis du... Jeg havde fablet om, jeg ville skrive nogle ting, og havde også så småt begyndt en lille karriere som kulturjournalist. Og jamen, sådan er jeg hele tiden blevet ført fra et punkt til et andet, føler jeg, af en højere magt, som har villet mig det godt og sagt, det er det, du skal beskæftige dig med. Så har jeg så i mellemtiden fået en aftale med Ekstrabladet om, fordi jeg kender en mand, der hed Ben Grasten, som var redaktør, kulturredaktør derinde, og ham havde skrevet nogle ting for, og vi havde lavet, han var med i den der teatertrup, vi lavede, der skrev han nogle ting til os, og han siger, du er velkommen til at skrive nogle ting. Og så siger jeg til ham, hvad med den der med instruktør, som hedder Jean-Pierre Melville? Jeg anede ikke, hvem manden var.
vil I have en artikel om det? Jamen, det vil vi meget gerne. Det, vi er meget interesserede. Det var lige, da den nye bølge var begyndt at skvulpe og var ved at lande på de danske kyster. Og så tager jeg så ud til den her mand, får langt om længe en aftale med ham. Der var ikke noget, der hedder mobiltelefoner. Telefoner, det var sådan noget meget svært tilgængeligt noget. Det var noget med, man skulle putte mønter i. Gå ned på en café og købe en jeton, hed det, ikke? Og så gik man ned og stod et øjeblik, så løb den ud og sådan noget. Og folk løb frem og tilbage og diskuterede højlydt. Men der fik jeg så introduceret mig selv for den her mand og spurgt, om jeg ikke måtte lave et interview til en dansk avis. Og det synes han var en rigtig god idé. Så kom jeg ud til i det 13. arrondissement til en gade, der hedder Rue Genère. Der er ikke noget, der eksisterer mere. Det er revet ned alt sammen, og der er bygget andet i stedet. Og der møder jeg en filminstruktør, der har sit eget filmstudie. Sin egen filmforvisningssal. Og oven på de her to store rum, eller to store kæmpe studier, han havde. Atelier, ville man kalde det. Kaldte man det dengang. Og så var der var en restaurant, der kunne åbnes, den var lukket på det tidspunkt. Jeg var der sådan, så man kunne affodre skuespillere. Der var hele udstyret, simpelthen. Elgammelt og i dårlig stand. Men godt nok til, at han kunne leje det ud til andre instruktører, mens han og jeg kendte hinanden, inden vi kom i gang med at lave film. Og han tog vel imod mig, og jeg tror, at noget af det, der var skyld i det, det var, at han havde en stor interesse i dansk kultur. To ting. Søren Kierkegaard, som han læste på fransk, det var meget optaget af, og Carl T.H. Dreyer. Og så havde han sådan en fornemmelse af, at vi havde ordentligt tingene, vi nordboere, vi var sådan lidt. Han selv var jøde fra Alsace, og havde egentlig heddet Grumbach. Men jeg synes, han var så grimt, det navn Grumbach, det lyder som sådan en Alsace-svin, ikke? En Silvanære, eller sådan noget, Grumbach. De hedder sådan noget lignende, ikke? Meget tysk klingende navne. Det brød han sig ikke om, og så havde han valget mellem at kalde sig noget med. Det var to mænd, han elskede, Edgar Allan Poe og Herman Melville. Og Melville, det synes han lød bedre på fransk end Poe, fordi Poe, det lyder helt forkert, og det betyder hud på fransk. Det dur slet ikke, Poe. Det lyder også som flod i Italien, det er håbløst navn. Så han kaldte sig Melville, og blev så. Det var han ikke på det tidspunkt her. Jo, der var han ved at være kendt. Han blev sådan set en slags åndelig far og inspirator til den nye bølge. Alle de kommende store franske instruktører var meget optaget af den her særling i fransk film. Men da jeg sidder og snakker med ham for at lave det her interview til Ekstrabladet, så siger jeg på et eller andet tidspunkt, og jeg ved ikke, hvordan det egentlig kommer over mig, at jeg tør det. Det siger jeg til dem, kunne de ikke bruge en dansk assistent på et eller andet tidspunkt, Monsieur Melville? Hvortil han svarer, ja, det vil jeg gerne. Og så tænker jeg, så, nu er den der igen. Det er det med en højere magt. Det er det, jeg skal være. Jeg skal være filminstruktør. Og så begyndte vi at lave film, og jeg var assistent. Og det, der hedder assistent-elev, det er det laveste, man overhovedet kan blive. Det var dødspændende på en måde, nemlig at jeg var tvunget til at gebærde mig mellem franskmænd og talesproget bedre og bedre, klare mig i den daglige jargon, løbe ærner og alt muligt andet sekundært arbejde, og så have alle antennerne ud og se, hvad der var, der foregik. Men for at gøre den historie nogenlunde kort, så blev det noget af et mareridt at overvære, hvordan den film blev lavet. Fordi de var simpelthen ved at gå fallit. Den mand, der producerede filmen, mistede sine penge halvvejs. Eller jeg ved ikke, om han mistede det, men han havde pludselig ikke flere penge. Og der stod vi i 1966, to år før Frankrig lå hen i en revolution, som hed maj 68, ungdomsoprøret, ikke? Hvor arbejderne også var involveret. Og der var masser af kommunister med på det her hold, til de elektrikere og håndværkere og snedkere og dem, der byggede dekorationerne og lavede det der manuelle arbejde i forbindelse med filmen. De blev jo stiktosset, og de ikke kunne få deres penge, og de nedlagde arbejdet. Der var en kolossal masse ballade. Og der tror jeg nok, at jeg i et klarsyn så, at hvis det skal være sådan at lave film, så skal jeg lave noget, hvor jeg kan klare mig med en skrivemaskine, eller en kuglepen, eller en mikrofon. Fordi det havde jeg bare begyndt på at lave lidt radio og skrive nogle ting, så jeg tænkte, nej, but not for me, den kendt Gershwin-sang. They are writing songs of love, but not for me. Så tænkte jeg, det er fint med film, men det er ikke mig, der skal lave dem. Det er mig, der skal sidde nede i salen og nyde dem. Og det er der selvfølgelig meget efterrationalisering i alt det, jeg sidder og siger nu. Men jeg kunne ligesom fornemme, at det der, hvis det er sådan at lave film, og det, jeg sammenholdte det også med venner, jeg havde i København, som havde problemer med at lave film, så tænkte jeg, det er ikke den vej, jeg skal.
Så det var en oplæring i, at filminstruktør, det skal du ikke lave, og det er måske blevet en velsignelse for mig og omverdenen, at jeg ikke er blevet filminstruktør. Jeg når at bo i Frankrig i 5 år. Sammen med Nina, som jeg bliver gift med på hendes 18-års fødselsdag, og vi flytter til Frankrig sammen. Og vi får Trine. De er så væk begge to i dag. Både Nina er død ved en bilulykke, og Trine er død af kræft for ikke så forfærdelig lang tid siden. Og den lille familie dernede, jeg forsørger så den familie med mit journalistiske arbejde, og det går for så vidt bedre og bedre, for det gik meget skidt i begyndelsen, så vi arbejdede sådan langsomt frem, men det gik så efterhånden meget godt. Og så sker der så det, at min kone bliver dræbt ved en bilulykke, og 8 dage før, at hun bliver kørt ihjel i London, så får jeg et tilbud fra Danmarks Radio. Der var jeg begyndt at arbejde som freelancer for Danmarks Radio, og har fået benene lidt indenfor. Og der er en god kollega til mig, der ringer ned og siger, kunne du tænke dig et job, der bliver et job ledigt, vil du søge det job? Og der siger jeg nej tak, fordi vi havde købt en ruin af en gammel købmandsgård nord for Paris. Man var jo hamrende naiv og troede på, at de penge skal vi nok tjene og sådan noget. I dag vil jeg sige, åh, jeg ikke ved det med en ildtang. Men altså, det er vel ungdommens privilegium, ikke, at gøre sådan noget. Så vi havde købt den her ruin, og jeg havde ansat en arkitekt, og jeg havde fundet nogle italienske håndværkere. De stod og arbejdede på det her vanvittige projekt, da jeg så mister min kære Nina ved en bilulykke. Og så ligesom om, så skrider min verden fuldstændig sammen. Altså, det kan ikke forklares på nogen anden måde. Kan man tale om krise, så var det en stor krise. Og jeg tænker, det her holder jeg ikke til at sidde i Frankrig som enlig far og forsørger med en til dels en arbejds, hvad hedder det, en byggeplads af en ejendom, store omkostninger osv. Det er slut. Eventyret i Frankrig er hermed slut. Vi pakker sammen og tager tilbage til Danmark, hvor der var en mormor, en farmor, en kær familie og sådan noget, som kunne støtte mig i de her ting. Og samtidig, så kommer så lysglimtet i mørket, det er, at jeg ringer tilbage til Danmarks Radio og siger, er der stadigvæk en chance for at lægge billet ind på det job? Det var der, og jeg fik det. Så det var en krisetid, hård tid, svær tid, enlig far, hjem, begyndte forfra, bo i meget beskidt, men det kørte, det gik. Og den store styrke ved det var jo altså at komme ind i Danmarks Radio på det tidspunkt i 1970. 1. januar tiltrådte jeg, 2. januar tiltrådte jeg, 1970. Og der var grøde i luften, det var en fantastisk arbejdsplads på det tidspunkt der. Og jeg røg ind i kultur- og samfundsafdelingen. I et utroligt kreativt, spændende journalistisk og kulturmiljø, hvor der skete en masse ting. Og hvor det væltede ind med grupper ude fra det danske samfund, kvinder og lesbiske kvinder, og jeg ved ikke hvem, alle mulige mærkelige sammenslutninger, små politiske fraktioner og originaler og sådan noget, væltede ind og ud af fløjdørene i Danmarks Radio. Og det var jo en utrolig inspiration. Og i princippet lavede man det, man havde lyst til. Altså, jeg husker, vi sagde til under et programmøde, hele afdelingen var forsamlet, så siger Lasse Jensen, som jeg arbejdede sammen med, der sker en masse spændende ting i Østberlin og i Ungarn, og fremlagde noget, der lignede et seriøst forslag, og så rundede han det af med, Ole og jeg vil meget gerne til Østtyskland og Ungarn. Ja, blev der så sagt, og så tog vi til Østtyskland og til Ungarn. Og sådan foregik det. Bogart opstår jo sådan set som et radioprogram, som et radioprojekt. Ikke? Og mærkeligt nok var der jo ikke ret meget trafik imellem tv og radio, andet end man indimellem håndplukkede nogle medarbejdere fra radioen og købte dem på tv sådan set. Hvis man ikke havde andre idéer, så hentede man nogen fra radioen. Det var også meget oplagt, at mange startede på radioen og røg derude. Ikke? Så det var sådan set kulturafdelingen på tv, der fandt ud af et par medarbejdere der fandt ud af, at det kunne da være meget skægt at låne mit koncept i radioen, som hed Bogart, som var et radioprogram, og spørge, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve på at lave det på prøve i et år på tv. Sådan begyndte det. Begyndte med et møde ind i tv-byen, hvor jeg sad sammen med en producer og en programmedarbejder fra TVK-afdelingen, TV-kulturafdelingen,
som så forelagde mig, at sådan skal det være, og der skal så meget teknik til, og vi har et budget, og det skal ligge sådan, jeg tror, det skulle ligge en gang om måneden dengang, eller på tredje uge, og så får du noget studietid, og så får du et kamerahold, sådan for eksempel, hvad meget skal du bruge? Så siger jeg, hvad skal jeg bruge? Jeg har overhovedet ikke forstand på det, jeg vidste ikke noget som helst om at lave fjernsyn. Jeg vidste nok lidt om at lave film, men hvordan man producerer tv, det havde jeg ingen anelse om. Og det tror jeg nok, at jeg kan sige, at det er noget, jeg aldrig har fået. Men det lykkedes mig alligevel at arbejde for dem i 17 år. Men i hvert fald nogle nære medarbejdere, jeg har haft, specielt min producer, hun sagde, at du fik aldrig lært det, Ole. Og det gjorde jeg nok heller ikke. Men det hindrede mig ikke at lave programmet, sådan set. Men det var jo sindssygt spændende, at få lov til at vise noget, i stedet for altid at gå via sproget, til at forklare, at nu foregår der det og det, og det er så spændende, og sådan noget, hvad man sagtens kan. Man kan sagtens lave radio, fremragende radio, det bliver stadigvæk lavet god radio om film. Men det er jo noget sjovere, hvis man kan lave en duet, der hedder en tekst, der lægger op til et filmklip, og så kommer duoen, så kommer den anden partner i den dialog, der er mellem klip og film. Altså filmklippet fortæller en ting, og jeg fortæller en anden ting. Det er noget helt andet, end at sidde og skrive anmeldelser til en avis. Det der gik op for mig, at der ligger en utrolig spænding i det. Og jeg blev langsomt begyndt at lære det, og blev vild med den form der. Og så den mulighed, der lå i, at Bogart var det første tv-program om film, hvor der var en holdning. Der havde været tv-programmer lavet før, blandt andet Bjørn Rasmussen, som den ældre del af befolkningen tydeligt kan huske, og andre. Men hvor man ikke havde lov til at have nogen mening. Og så det var så det, jeg fik egentlig som en gave eller som en betingelse for at lave, det var, at det skal være et subjektivt filmanmelderprogram. Så der var en verden til forskel på bare at sidde at præsentere noget som en slags trailershow med nogle små sjove kommentarer, og så lave noget, som egentlig er filmkritik. Og det var den kæmpe gave, jeg fik, at få lov at lave det på den måde. Og den næste gave, det var at få lov at lave noget med kontinuitet, noget, der varer ved, som formentlig er en form for kulturformidling, som er hørt op nu. Det er sikkert ikke noget, vi vil praktisere mere ret meget, for det skal ændre form, det skal tilpasses, der skal nye koncepter til, nye mennesker til hele tiden, sådan set. Det ser vi i hvert fald på tv, ikke? Og også i film, ja, i meget høj grad også i film. Men at få lov til at lave i 17 år i sådan et program, det er også sket. Men hvad betyder hele Bogart-perioden for dig? Jamen den er jo dobbelt, fordi den er også dæmonisk. Altså den er, jeg tror nok at noget af det jeg nåede frem til i begyndelsen, det var, at jeg egentlig havde den samme svaghed som min far led under, og som gjorde, at han aldrig blev en rigtig god cellist, aldrig kunne klare en optagelsesprøve til Radiosymfoniorkestret og dermed blive levebrødsmusiker. At jeg havde en vældig nervøsitet ved det. Altså, jeg har været dybt tiltrukket af at optræde og gerne ville det der, og jeg har været hundhamrende nervøs, når jeg lavede det. Og sådan er det nok også i dag. Det er blevet noget bedre med årene, men sådan har det været i mange år. Så den der mærkelige dobbelthed var der i det. Men jeg var dybt fascineret af det, og kunne jo også godt lide, at folk reagerede på det. Altså, at folk enten gjorde vrøvl over det og synes, jeg var for skrab, eller at de synes, at det var en rigtig måde at lave filmprogrammer på. Så det betød utrolig meget. Men parallelt med, at jeg havde den karriere der, så sker der jo også det, da vi når frem til omkring 1989-1990, at jeg udvikler et alkoholproblem, som altså mirakuløst nok ikke får smadret min karriere som filmanmelder og min karriere i Danmarks Radio, og det er jeg. Det er jeg glad for, at jeg i tide når at komme ud af det her, for det kunne det egentlig godt have gjort. Så jeg lever sådan set et mærkeligt dobbeltliv, at jeg har et job, som jeg i dag betragter som et af verdens bedste, at være filmanmelder på tv, og selv kunne vælge klippene. Det er sådan set også et stykke kulturhistorie, at vi havde det privilegium, at vi kunne selv vælge klippene fra filmene. Det kan man ikke mere. Og samtidig så udvikler jeg den sygdom, der hedder alkoholisme, som sådan set kunne have bremset det andet. Den positive side, den kreative side, kunne være blevet smadret af den der sygdom.
Og det lyder vældig voldsomt, men det er måske den risiko, der er forbundet ved at være menneske, at uanset hvor dygtig man er, så kan det blive ødelagt af en eller anden form for sygdom. For nu udtrykte det på den måde, ikke? Men det ødelagde det ikke? Det ødelagde det ikke. Og hvad var det, tror du, i dig, der gjorde, at det ikke fik lov til at ødelægge det? Det var vel de sidste rester af fornuft, altså og hjælp. Hjælp, intervention, kunne man kalde det med et moderne ord, for det er en god ven simpelthen får fat i graven på mig og får sendt mig i behandling. Og at det bliver bakket op af Danmarks Radio, og at jeg kommer igennem en krise der sådan set, men bliver dybt involveret i en Minnesota-behandling, og den kommer så til at virke. Er det mindst, du laver, Bogart? Ja. Altså så, men selve behandlingen, den er jeg til i en periode, hvor jeg er på sommerferie. Jeg havde en forholdsvis lang sommerferie, hvor jeg godt kunne bruge 4 uger på den der behandling. Og det gjorde jeg så. Jeg skulle have brugt 5. Det var så også en fejl, for jeg fik et tilbagefald, at jeg ikke fik de 5 uger. Men det lykkedes på den måde, så det kommer ikke til at gå ret meget ud over selve produktionen af programmet. Hvad var det så, der gjorde, at du kunne komme tilbage og få et liv, som der er mange med det samme problem ikke får? Ja. Jamen, det var jo, at jeg jo dybt set var glad, var glad for mit arbejde, og at jeg ligesom kunne få buret min dæmon inde, at jeg kan holde ham fangen, fordi det er jo sådan med den specielle sygdom, som visse andre sygdomme også, at den er der konstant. Altså i dette øjeblik, jeg sidder og taler nu, er jeg stadigvæk alkoholiker, men jeg er ædru-alkoholiker. Den dæmonen er spærret ind, ikke? Han er lukket godt og solidt ind, og døren er boltet til. Og det jeg ville, var jo det, jeg gjorde, det arbejde, jeg gjorde, ville jeg gerne. Men jeg havde nogle vanvittige perioder af kritik af alting og negativ tankegang osv. Og det den blev vendt til positiv tankegang og en hel masse andre ting, der ligger i det. Og en erkendelse af, at jeg ikke kunne magte de her ting alene. Jeg var nødt til at søge hjælp hos folk, der havde en vis åndelighed, og der havde noget, jeg kunne lære. Jeg havde et program, vi opererede med et 12-trinsprogram. Og det er sådan set takket være det program, at jeg kunne holde mig et ord, og stadigvæk kan holde mig et ord. Men det må kræve en enorm styrke at tage en beslutning og erkende, at man har et problem. Ja, det er jo skamfuldt, ikke? Det er det jo. Altså, det er jo det, vi prøver på at fjerne, det der element af skamfuldhed. Jo, det er selvfølgelig en styrke, men hvad er alternativet? Altså, det skulle der jo ikke ret meget til mig for at forstå, at det første, der kunne ske for mig, det var, at jeg blev fyret fra Danmarks Radio. Det var sådan set meget rimeligt, hvis de havde fyret mig. Og hvad gjorde jeg så? Jamen, så gik jeg formentlig i hundene. I begyndelsen ville jeg formentlig gå rundt og sagt, det er helt uretfærdigt, at de har fyret en genial medarbejder. Sådan noget sludder kunne jeg godt køre knolden på mig. Det hedder storhedsvanvid, ikke? Det er en del af den her sygdoms måde at ytre sig på. Det er den der form for vanvid, og den der form for, at man føler sig anderledes end andre mennesker, og enten mindre, eller også meget, meget større, osv. Men da jeg fik styr på de der begreber, og indså, at jeg skulle bare passe mit arbejde ordentligt og holde op med det der, at det, der var hårdt, det var jo at lære det, som jo også gør ondt på ædruelige mennesker, det er den frygtindgydende tankegang, at det at være ædru-alkoholiker, det er at ikke drikke nogen form for alkohol. Det er lige sådan, så at venner og bekendte er lige ved at briste i gråd, når de taler, og de siger til mig, får du ikke engang et glas rødvin juleaften? Så de er lige ved at græde, altså. Og jeg er lige ved at juble af glæde, fordi hvad fanden skal jeg med rødvin juleaften? Fordi jeg kan ikke tåle at drikke rødvin, så enkelt er det. Så kunne jeg så se, at de lovede mig, at hvis du holder op med det her, får du dit liv igen, og du får det igen i en bedre udgave, og ellers så mister du nok det hele. Hvor svær er den lektie at forstå? Ja, jeg prøver at praktisere det selv nu på andre mennesker, ikke? Og det er sværere, end det lyder. Det ved jeg godt. Det er en lang proces. Det er en proces, man er i, og det skal passes og plejes, som alt andet godt i den verden. Det som kærlighed skal passes og plejes, og roser skal passes og plejes, børn skal passes og plejes. Det skal ædruelighed også. Jeg tror, jeg er et andet sted end i anmeldelsen i dag. Altså, jeg gider for eksempel ikke række film ned. Det var noget af det, man godt kunne blive træt af efter 17 år.
med et filmmagasin, det var alle de negative ting, som jo er dybt underholdende. Men så kan man sige, vil jeg være på det niveau, vil jeg stadigvæk være der, hvor jeg scorer en række point på at sige, at det her, det er på niveau med et lavt skyllende toilet. Det var et billede, jeg brugte en gang i en anmeldelse. Ikke? Og det kan man jo få meget sjov ud af, at bygge den slags sproglige ting op, sproglige nederdrægtigheder op i, hvor man siger, at det er mit livs dårligste film, og konkurrencen er benhård på det område. Sådan nogle ting. Det kan man stå og slynge af sig, og det vil jo more mange mennesker vældigt. Men man kan også blive træt af det, og så sige, nu er det nok. Så derfor vil jeg i dag hellere beskæftige mig med filmen, som har min kærlighed og min opmærksomhed, og lempe folk ind i den. Det vil jeg hellere være. Jeg vil være døråbneren, end jeg vil være kritikeren. Det andet gider jeg ikke mere. Og jeg savner ikke tv-mediet, som jeg har været meget, meget glad for at have haft adgang til. Jeg savner det ikke mere nok, fordi der er ingen dialog i tv. Der er nogle påstande, der er en præstation, og den er frygtelig respektindgydende, og mange dyrker den blindt, men der er ingen dialog. Hvem er man i dialog med? Ikke med nogen. Altså, når jeg havde lavet mit program, vi optog det om fredagen, blev sendt mandag aften, men så gik jeg ned, tog min bil og kørte på landet, eller gik hjem hos mig selv og læste en bog, der handlede om noget helt andet end film, eller gik ud til mine venner. Men der var ikke nogen kommentar. Der var ingen dialog i det. Og det er der, altså det er så forskellen på at arbejde for et massemedie og stå og snakke med folk i en sognegård eller et publikum på 40 mennesker, som har betalt penge for at komme til et foredrag, som har stridt sig igennem storm og regn og alt muligt andet, og langt ude på landet med glatte veje, og som så sidder i januar måned under en isvinter og hører på hvad jeg står og ævler om. Det er en skøn oplevelse. Og der er altså den der menneskelige kontakt, der er spørgsmål, der er reaktion. Når jeg så flot siger, at det er dejligt at stå over for folk, og opleve dem levende og kunne komme i dialog med dem, så gør jeg det jo i kraft af en berømmelse og en anerkendelse, jeg fik, som jeg oparbejdede på tv, som jeg så kan bruge nu til at gå ud i forsamlingshusen og snakke med folk. Så de ting hænger sammen. Det er jeg meget opmærksom på. Det skal man være, synes jeg. Fordi man kunne sige, det kunne du have gjort hele dit liv. Nej, kunne jeg. Jeg gør det i kraft af den anerkendelse, jeg fik som bogart vært.